Hej, jeg hedder Ole Kjær, og jeg er formand for HK Sydjylland. Jeg har sådan set lidt travlt med lige at blive helt klar til vores generalforsamling den 2. april. Men jeg vil lige komme med en lille opfordring til dig, om også at komme til vores generalforsamling, ligesom jeg vil opfordre alle de andre 40.000 medlemmer til at komme her. Og så, altså udover at vi har generalforsamling og så videre, så bliver det jo også en hyggelig og en interessant aften. Vi starter med lidt mad. Vi plejer at hygge os vældig sammen. Og så plejer vi gerne lige at sige lidt om, hvordan det er året gået. Og der må vi jo nok sige, at det vi sådan får af hjælp fra regeringen og så videre, der er både skidt og kanel imellem. Ikke alt, de finder på derovre, i min optik virker lige godt i hvert fald. Og så får vi jo besøg, vi får et fint besøg af Pia Olsen Dyhr. Og det kunne jo være, at hun kunne bidrage med noget om, hvordan kunne det ellers tænkes, at tingene de kunne være skruet sammen. Så inden jeg lige gør min beretning helt færdig, så til sidst lige en lille opfordring til, kom den 2. april og være med til diskussionerne og se, hvordan det går. Og så synes jeg også lige, at vi skal lægge fokus på, at selvom nogen synes, at det at rette vores økonomi op, det var en umulig opgave, så er vi faktisk på rette vej.